Hejsa, Jimmy fra Biler TV. Lige en ultra hurtig kort video fra min hånd. I øvrigt bilen, der står i baggrunden her, det er en Mercedes EQB. Den kan du se en video med allerede på mandag her på kanalen. Kort og godt, så vil jeg lige lave den her video mest for at reflektere oven på den her uge, som vi så småt er ved at afslutte nu, uge 2023. Det er nemlig sådan, at jeg synes, der er sket indtil flere markante ting, som jeg lige har lyst til at knytte en kommentar til. Blandt andet så er kinesiske Xpeng på banen. De har nemlig nærmest relanceret sig selv. Der er kommet nye priser. Udover det, så har man også nærmest relanceret både P7'eren og G9'eren, de to modeller, som Xpeng ruller ud lige nu, med helt nye specifikationer. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig interessant. Det er altså noget, der virkelig har bragt Xpeng noget frem i bussen. Jeg har lagt et link i videobeskrivelsen herunder til Xpeng danske website, og så kan du selv prøve at konfigurere lidt rundt, hvis du har lyst til at se, hvad Xpeng har at byde på. Jeg vil i hvert fald sige det på den måde, det er imponerende, hvad du kan få for 400.000 kroner, hvis du vil køre Xpeng. Noget andet, jeg gerne vil tale om, det er norske NAF. Det svarer stort set til FDM, vi har i Danmark. Norske NAF, de har nemlig lavet den her vintertest for elbiler, faktisk verdens største vintertest. Og er du lidt inde i elbiler, så er du godt klar over, at det har foregået her sidst på ugen. Dybest set det, man har gjort, det er, at man har taget 29 nye elbilsmodeller. Og så har man givet dem fuldstændig ens forudsætninger, og så har man kørt dem fra 100% strøm og helt ned til 0. Og det er meget seriøst. Altså, man har ladet dem alle sammen op i den samme hal, så de har stået ved samme temperatur, så har man fyldt to personer i hver bil, og så har man kørt fra Oslo og ud mest nordpå i temperaturer mellem, på det meste af ruten mellem 5 og 10 graders frost. Og så har man kørt dem ind til der ikke var mere strøm på, og bilen simpelthen skulle hentes af et fejeblad, og så man kiggede på, hvor mange kilometer kunne hver enkelt bilmodel køre, og hvor mange kilometer færre end det lovede VLTP-tal er der så tale om. Og det har man så sat op i en rigtig fin graf, og FDM har også deltaget i den her, test, faktisk med en Hongji. Der er lidt street cred for den bil, vil jeg sige, også en kineser. Og jeg linker lige til FDM's artikel omkring den test også, for den er meget dækkende. Men der var et par ting ved den test, som jeg egentlig synes var lidt underligt. Den ene af dem, det var, at der blandt andet ikke var noget Volvo og noget Polestar med i den test, men det er naturligvis nok fordi, at de Volvo og Polestar-modeller, du kan købe nu, dem får du ikke leveret, før at de bliver opdateret, og det gør de sådan hen over sommeren og efteråret. Så du kunne ikke få et retvisende billede af en ny Volvo eller Polestar i den test, så det giver meget god mening. Men noget andet, jeg egentlig synes er lidt ærgerligt, det er, at der er rigtig meget fokus på rækkevidde, hvorimod jeg i mine videoer, og sådan også helt personligt, synes, at der burde være mere fokus på effektivitet. Det synes jeg er mere interessant at tale om, end hvad den reelle rækkevidde er, fordi den er mere et billede af, hvor stort et batteri du reelt har, så kan man altid give bilen noget mere rækkevidde. Jeg har heller aldrig nogensinde tænkt på, hvor langt jeg kunne køre på en tankfuld benzin eller diesel. Jeg var mere interesseret i, hvor mange kilometer kører jeg literen, for eksempel. Og sjovt nok, så var der en kanadier, som havde samme holdning til det, som jeg har. Og nu kan jeg ikke lige huske hans navn, men jeg skal lige prøve at finde ham her. Kirill Karpenko. Og ham har jeg stødt på i en kanadisk elbilside, hvor jeg også læser lidt nyheder og også har deltaget lidt på et tidspunkt. Og Kirill, han har sådan set samme syn på sagen, som jeg har. Han synes også, det var mere interessant måske at kigge på effektivitet. Og han har også haft stor fokus på den her norske NAF elbil vintertest. Og han er så på eget initiativ, han har åbenbart mere tid end jeg har, der er han på eget initiativ gået ind og kigget på hver enkelt af de her 29 biler, fundet ud af, hvad er netto batterikapaciteten på hver af de her biler. Og så ud fra, hvor mange kilometer de har kørt under de her givende forhold, altså minus 5-10 grader, så har han regnet ud, hvad energieffektiviteten har været. Men jeg synes, det her det er meget, meget interessant læsning. Du kan lige pause videoen, og så kan du prøve at kigge den lidt igennem, fordi at det sætter nogle af de her biler i et lidt andet lys. Tak fordi du har kigget med, og husk så, på mandag, så er der altså en EQB på kanalen, og ellers så, hvis ikke du har set min Volvo C40-video fra i mandags, hvor jeg faktisk omtaler nogle af de her opgraderinger, der kommer både på Volvo og Polestar i nær fremtid, så vil jeg da også lige anbefale, at du ser den video. Har du ikke allerede abonneret på mig, så kan du jo gøre det ved at trykke lige hernede, hvor jeg står med piu-piu pistolfingre herovre, så anbefaler jeg dig en video, som jeg er ret sikker på, at du vil finde spændende. Vi ses. Hej!